Lille bag. I skal lige finde ud af, hvad I skal lave sidste skoledag. Jeres video. I skal finde ud af nu. Vi laver en musikvideo. Jeg er træt af de Snapchats, ellers latterlige feedbacks. Nu fortæller du squattet, at vi har matchet på dobbelt. Vi har virket så meget, vores snit er faldet med 5. Og du har vist været for meget hjem, hvis du tror det bliver nemt. Vi tror at toilettet er vores frikvarter. Vi gider ikke ligegyldige timer her. Men sig os lige, hvad fuck skal vi gøre, hvis søvn er pæn, hun spørger. Vi siger bare ja, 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 ja. Vil kun sige ja, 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 ja. Hvad fuck skal vi gøre, hvis søvn er pæn, hun spørger. Er du mærkelig? Det skal vi sgu da ikke lave. Fint, vi laver ikke noget, altså.